Hallo, hallo. Og velkommen til. Nu skal jeg lige have set, hvor langt vi er her. Sådan. Så kan I se, hvad jeg laver. Er I klar? Det var godt. Velkommen. Alle sammen. Og velkommen til Karna. Karna, jeg har set din mail. Jeg fikser det lige bagefter. Det håber jeg er okay. God aften. Den står på iskaffe igen i dag. Sådan. Godaften alle sammen. Nå, i dag skal vi lave sådan nogle kort her. Det var dem, vi lavede i går over ved gavlhuset. Det var rigtig hyggeligt. De sælger de her iskaffe billigt, fordi jeg tror, det er fordi sommeren er ved at være over, så kan man få den på tilbud. Det er jo en god ting. Det er rent slik, det her kaffe latte her. Nå. God aften, Lene. Selv tak, Birke. Det var hyggeligt i går. Har I set, at det nye Maja-karton er kommet i juleserien? Årets juleserie fra Maja er kommet. Hej, Anne. Nå, men de her kort, det er sådan nogle her, der sådan kan flippe ud og flippe op, eller svinge ud og op. Nej, det har du ikke set, Lene. Det tænkte jeg nok. Du må skynde dig over på Majas hjemmeside, eller Facebook-side. Jeg så den her til morgen. Der er to serier til her til jul. Der er sådan en rigtig juleserie i rød, og så er der noget med noget lilla noget. Så de skulle udkomme i dag, kunne jeg se derovre på Facebook-siden. Og inde på deres hjemmeside. MajaDesign.nu. Er det ikke sådan, det hedder? Men de her, de er rigtig søde, fordi de kan stå op. Det er jo sådan noget, jeg godt kan lide ved et kort. Det er, at de kan stå op sådan her. Og jeg tænker, vi skal lave en til ham, bjørnen der. Eller vi kan også lave en, der passer til et stempel her. Det ser vi lige til. Hej Kirsten. Velkommen til. Men det er sådan det er faktisk rigtig hurtigt kort at lave. I kan se, jeg har lavet med tre forskellige åbninger her. Og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad man vælger her. Den her er kvadratisk. Så er der en rektangulær her. Og så er der en rund. Ja? Eller oval, eller hvad man gerne vil lave. Åbningen, den kan man lave med hvilken som helst deje, man har. Ja. Og det, der er sådan en rigtig nem måde at lave det her på. Jeg ved godt, at man tidligere har kunnet, at jeg har set nogen lave det på en meget, meget mere besværlig måde. Den her teknik her, den er super nem. Skal du have et af Tim Holtz stemplerne? Det kan vi godt. Vi har jo ikke fået de nye stempler endnu, så vi bliver nødt til at arbejde med dem fra sidste år. Det her er mit yndlingssæt, fordi jeg synes, de her fonde her, de er simpelthen så smukke. Men sådan er det jo.
Der er det meningen, at man skal stemple dem her i en eller anden farve, og så lægge en rød ovenpå, for eksempel. Kan du ikke dele? Nå. Men det kan vi godt vælge at gøre. Jeg har, der er også kommet det nye Tim Holst karton. Her er den nye juleblok fra Tim Holst. Den er heroppe på... de har den oppe i gavlehuset. Jeg tror ikke, de har fået lagt den i butikken. Jeg snuppede den lige i går på vejen ud. Der snuppede jeg den her. Og den er jo rigtig flot. Prøv lige at se den her. Den er super flot. Det er vist noget spækkelt, ikke noget. Ja. Og noget juletæren. Sådan, ikke? Den er sådan lidt akvarelagtig i år. Det ligner sådan noget vandfarveværk. I kan se, det er sådan ligesom akvarelfarvet, ikke? På den ene side. Ja. Jeg synes sådan set, de er meget søde. Her er de gamle fra sidste år og forrige år, tror jeg. Der er lidt tilbage af dem også, så dem kan vi bruge til kortet i dag. Så kan vi gemme det nye. Her er den her fra sidste år, tror jeg. Og så har jeg noget fra forrige år også. Der er lidt tilbage af det også. Ja. Den der er helt vild, men den kan næsten ikke nænde at bruge. Den her er simpelthen så flot. Prøv at se her på kortet. Ja. Det er super lækkert. Så den der med fløjl på. Ja. Der kan jeg rigtig godt lide den her på. Ja. Sådan. Men der er nok at bruge af her. Tænker jeg. Det man skal bruge, jeg kommer også til at købe de her, dem synes jeg faktisk er så søde, de nye her fra NHH, eller hvad det nu er, det hedder. Design. Det er sådan nogle små banner, hvor der står god jul i den ene, og tillykke, der er mange forskellige. Så ser de sådan her ud, når de er skåret. Det synes jeg faktisk er rigtig smart, at de er skåret ud med teksten i. Det er lige noget for mig. Der var en tillykke også her. Det synes jeg faktisk er rigtig fint. Ja, kaninen med ørevarmeren, det er en Tim Holst. Jeg skal prøve at finde nummeret på den. Nu skal I se her. Ja, de to figurer, jeg har lavet her. Her er det ene sæt. Og det andet sæt. Ja. Og jeg har brugt resten af den til at lave de her tal til advents gaver, ikke? Der er de på resten af den. Ja. De skal på en adventskalender, de her fire stykker her. Ja. Så skal de på. Så... Ja, jeg synes, de er rigtig søde, dem her. Så nu købte jeg to af dem, sådan til at starte på. Så ser vi, om jeg får brugt dem. Nå, men lad os prøve at lave et kort til ham her først. Og så kan vi lave et med stempler bagefter, hvis det er. De er ret hurtige at lave, de her kort, vil jeg sige. Så skal jeg lige finde et stykke karton, der passer til ham.
Måske det her. Se hvad vi har her. Det kunne også være det her. Det var faktisk også meget sødt, ikke? Sådan der. Jeg tror vi tager den der fra sidste år. Ja. Det vi skal bruge til det her. Det er, at vi skal bruge et stykke af fire karton. Nu vil jeg nok helst have et stykke sort, men vi kan godt lave den måske sådan en brun en her, så er det nemmere for jer at se, hvis vi laver sådan en her. Ja? Så er det nemmere at se, når jeg laver tingene. Og så skal vi bruge vores skæremaskine og falsemaskine. Sådan. Jeg tager mine fire kartoner, og så deler jeg det på midten, deroppe på den lange side. Okay. Sådan her. 14,85 skal den deles i. Eller hernede på A5. Okay. Sådan. Så tager jeg det, at jeg falser den på den anden led. Her. På 10,5. Der falser jeg den. Okay. Sådan. Så har jeg den første her. Den næste, den falser jeg også på 10,5. Ikke? Eller A6 hernede på min. På min maskine, ikke? Den giver mig jo A6 her. A6 der og A6 hernede, ikke? På den ene af de her. Den ene, det skal være indmaden. Der skærer jeg en lille smule af i top og i bund. Jeg tager en halv centimeter i top og i bund. Ja. Sådan der. Og jeg tager en halv centimeter den anden vej også. Så er den ikke 10,5, men kun 10. Ja? Sådan, ikke? Ja? Den her, den åbner sig igen, og så skal jeg have falset den på midten her. Nu er den 10 hele vejen derovre, så sætter jeg den på 5. Ja, og så falser jeg den her. Der. Og jeg tager den anden side her og falser på 5. Ja. Sådan her. Så har jeg en, hvor der er 4 buk på. Ja. Sådan. Ja. Sådan her. Så har jeg et M. Ja. Jeg satser på, I er med. Jeg kan ikke helt se kommentarerne. Jeg ved ikke, om I skriver noget. Eller hvad I gør. Det kan ikke sådan helt afgøre, hvad I gør. I er der. Godt. Se den sådan her. Så skal jeg have lavet et mønsterkarton til den her. Og den er jo 10,5, så nu laver jeg den 10. Ikke? Og hvordan vil jeg have det til at vende? Sådan der, tror jeg. Så jeg laver den i 10. Den vej. Og 14,3 den her vej. Ikke? Jeg trækker en halv centimeter fra. Ikke? Sådan. Fordi det skal jeg have limet på, før jeg begynder at skære hullet. Altså før jeg begynder at skære hullet herinde, der skal jeg have mit mønsterkarton på. Ja? I er med. Jamen det er heller ikke særlig svært det her, det vil jeg sige. Sådan der skal den sidde. Nu tager jeg lige og tager en walnut stain her, og så sværter vi den lige lidt i kanten. Ja? Det bliver vi nødt til. Det er trods alt Tim Holst det her. Vi kan ikke være bekendt ikke at lave noget i kanterne på den. Vel?
Sådan. Så. Og så lægger vi den her nede, ikke? Så gør man det, at man kun limer rundt i kanten. Jeg skal for det første sådan lige bestemme mig til, hvad jeg gerne vil. Jeg tror, jeg vil have en cirkel på den her igen. Ligesom jeg har på den anden. Ikke? Jeg kan enten tage den der, eller jeg kan være så fræk og tage den her, der er dobbelt. Jeg tror måske, jeg tager den her, der er, I kan se, den har prikker på begge sider af skærelinjen. Den her har jo kun prikker på indersiden. Ikke? Jeg tror, jeg tager den her og bruger den. Ikke? Og så bruger jeg... Måske det der hul. Ja. Der. Nej, det er lige meget. Den er 4 gange 6 tommer her. Og så falser man i 2. Ja. Så den er 4 den her vej. Ja. Og så 2, 2, 2, 2. Det er nøjagtigt det samme. Det giver... Det er et fedt i dag. Så jeg limer. Nu skal du se, nu skal jeg lige have fat i den rigtige lim. Den her, den er næsten tom. Så er lige en anden en her. Hvor der er noget i. Hejsa. Og så tager jeg lige den her og limer på her. Ikke? Og jeg passer lige på, at jeg ikke limer for meget heroppe, og jeg vil have et hul, ikke? Sådan der, fordi jeg vil godt have, at jeg kan bruge hullet bagefter. Sådan, ikke? Og så passer det med, at min dej, den kan sidde her, ikke? Sådan. Så finder jeg min skæremaskine. Og det er vigtigt, at man skærer hullet, inden man begynder at lime kortet sammen. Fordi ellers kan man ikke skære hullet. Så når man laver sådan et hul her, så er det pænt, hvis der er lige langt fra her fra kanten og ind der og her. Ikke? Så hvis det sidder sådan der, hvor det er nogenlunde lige langt til alle sider, så bliver det pænest. Ikke? Så vidt jeg kan se, så er det der, så nogenlunde. Ja? Og så kører vi den igennem. Sådan. Så. Og fidusen ved, at jeg ikke limede den her. Det var, at nu kan jeg pille den fra hinanden. Og så kan jeg bruge den inderste herinde, den her. Til at sætte på her. Ikke? Hvis I kommer til at lime den her for meget fast, så kommer den til at... Og sidder. I kan se, når jeg vælger sådan en dej, så har jeg også sådan en fin prik rundt i kanten her. Ikke? Sådan at det også er afsluttet ud her. Det kan I se på den anden her. Der får jeg ikke den der flotte afslutning hele vejen rundt der, som jeg har herinde. Vel? Sådan der. Den her, den skal jeg jo bruge igen til at sætte i herinde, så den kan åbne. Ikke? Nu skal jeg finde min dims her. Sådan. Så skal han jo sidde der. Der kan det være, at vi lige skal finde et eller andet, der kan passe så nogenlunde. Et stykke rødt måske. Det kan vi prøve. Så tager jeg den der nummeret mindre af cirklerne her på min... Ikke den der nummeret indeni. Den tager jeg lige at køre ud på rød her. Hvis jeg kan finde min plade. Det kan jeg ikke, eller hvad? Jo, den ligger hernede. Altså, det er ikke nemt. Så har jeg et stykke rød til at sidde herinde. Sådan. Så
så kan den sidde herinde på. Ja, der. Og så kan vi sætte ham på ovenpå. Ja. Og så kunne vi tage den der god jul, vi lige havde her. Og sætte hernede. Ja. Det var den her fine dej, hvis vi ville det. Ja. Nu limer jeg lige lidt her igen. Jeg tager lige og sætter den røde her på. Og så skal vi til at samle kortet. Sådan her. Så er den vist nogenlunde midt i. Og så tager vi et par skumfiduser bag på ham her. Sådan at det kan se pænt ud på ham. Jo. Så han er løftet en lille smule op over kanten, ikke? Så. Sådan. Så tager vi den her. Sætter der. Ja. Jeg tror, jeg har sådan noget. Se, jeg har sådan noget rød glimmer noget herovre. Jeg ved ikke, om det går at sætte bag på den her. Det kunne være rigtig flot, ikke? Det går nok med strygefolie, men det er jeg ligeglad med. Kan vi godt lige tage en lille smule af, ikke? Bare sådan for sjov skyld, ikke? Jeg tror ikke, jeg har noget rød glimmerfolie. Andet end det her. Nu skal jeg lige se, om jeg overhovedet kan få det skilt ad her. Sådan. Så. Så tager vi lige god jul her. Se, det var sjovt lige at gøre det. Det kunne man godt gøre. Specielt hvis man havde lavet den lang nok. Det havde jeg så ikke. Så opgiver vi bare det. Her er noget guld. Så sætter vi det på i stedet for. Jeg vil ikke sidde og bøvle mere med det andet. Sådan sætter vi på den her guld herovre. Sådan. Okay. Og så finder jeg lige min saks. Ja, du nåede også med. Jeg tror, vi laver det hele igen lige om lidt. Med et stemplet motiv. Okay? Så alle kan nå at være med i dag. Fordi det er lidt et hurtigt kort, dem her. Dem kan man hurtigt lave mange af. Okay. Så har vi en god jul her. Okay. Den kan sidde der, men den kan også sidde hernede. Der tror jeg, vi sætter den ned. Nå. Nu skal vi have det her sat sammen. Sådan her. Jeg har den her foldedims her. Og det, der er lidt smart, det er, når jeg vender den her om. Og så tager jeg min foldedims her med det her M, der står sådan her. Og så sætter jeg siden på herover. Det vil sige, den side her, den limer jeg på. Ja? Mit højre M-ben her. Den limer jeg på, og jeg limer den på, så den sidder sådan et lille stykke inde. Ikke? Nu har vi jo givet den 5 mm. Ikke? Så I kan se, den sidder en lille smule inde her i kanten. Ja? Så lægger jeg den ned, sådan her. Ja? Sådan jeg har den anden M-ben herover. Og så skal jeg have limet her over, så det går ind og lukker hernede. Men det er bedst at lægge lim på
på kanten herover. Det er ikke så godt at lægge lim på her, for så kommer man hurtigt til at lægge lim på inde i en cirkel herinde. Og det vil man jo ikke. Man skal kun halvvejs ud her. Sådan, ikke? Det vil sige, den halvdel, det er den halvdel herover, ikke? Sådan der. Og så lukker jeg til. Og så får jeg ikke lim herinde i kanten. Men så ser den sådan her ud. Ja. Og så har jeg den firkant herinde. Jeg skal lige lade det tørre lidt, ikke? Sådan. Skål med jer. Ja. Så har jeg mit kort. Så tager jeg min figur her. Den skal jeg lime på den højre side herover. Ja. Så der lægger jeg lim på her. Sådan der. Og så passer min cirkel jo lige præcis ned i, fordi det er jo den, jeg har skåret ud. Så det kan jo ikke være bedre. Den passer lige derned i. Ja. Sådan. Og så tager jeg og lægger den her på. Ja, de er vildt søde, de her tekster her. De er simpelthen så søde. Det er rigtig godt fundet på, synes jeg. Og så er det dejligt, at man ikke skal sidde og fnidre med alle de der små bogstaver. Ja. Jeg har faktisk nogle andre fonde, der ser sådan her ud, så man kunne lige få den skåret på sin brother. Nogen man til, så kan vi stjæle ideen. Sådan. Se lige der. God jul, siger det så. Og når jeg så åbner den her, vupti, se. Så lukker han op og i. Ja. Sådan. Så svinger han. Ja. Hvis man vil noget, så kan man skrive, altså, lave noget her. Man kunne også lave hul herover og hænge ting hernede i. Og der er mange måder at gøre det på. Ja. Sådan der, ikke? Ja. Man kan lave rigtig mange af dem ret hurtigt, ikke? Og så står de så sødt, når det er sådan, at folk får dem. Ja. Det var så nummer... Nu har vi 4. Ja. Sådan. I kan se den her, der har jeg lavet noget inde i. Ja. Og prøver vi at lave en med stempelsættet her. Så dem, der er kommet lidt for sent, de også kan være med. Ja. Ja, det er et rigtig smart kort. Det er ikke mig, der har fundet på det. Det er altså en gammel model. Jeg ved ikke lige, jeg har i hvert fald set dem før. Så det er bestemt ikke min opfindelse. Vi prøver lige at lave et mere. Nu tager jeg altså en sort den her gang. Ja. Fordi jeg vil godt i gang med mit stempelsæt her. Sådan. Og så laver vi nummeret igen. Altså alle de her, de her i, den her, det var den der bjørn, der sidder dernede. Ja. Så har jeg en tilbage her, kan I se. Den skal vi se, hvad vi kan finde på med. Jeg skærer den her over i A6 her. 14,85. Her. Sådan. På den led her. Okay. Vender den om og falser den igen i A6 hernede, kan I se. 10,5 eller 4/8 tomme. Det kan I selv bestemme. Nej, jeg har ikke et link til dem der endnu.
Jeg tror ikke, de er lagt op på shoppen endnu, fordi jeg hævde dem lige ud af kassen, da jeg gik derop fra i går. Så de er hemmelige lidt endnu. Men jeg har et nummer på dem, tænker jeg. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan finde emballagen. Jeg synes ikke, jeg smed den ud. Jeg tror ikke, at den er her. Her er emballagen. God jul, den hedder NHHD883. Og den anden, den hedder NHHD888. Tillykke og god jul. Det er de to, jeg snuppede på vej ud. I kan se, der er rigtig mange af dem. Bare fordi barnedåb, bryllup, god jul, hurra, konfirmation, nyd dagen, til dig, tillykke. Okay. Så der er masser af dem. God idé, synes jeg. Det er godt fundet på. Jeg tager også den anden her og falser den på 10,5, 4 en 8. del, eller A6 hernede på mit ark, eller på min maskine. Ikke? Den har sådan en inddeling for A6 her, ikke? Og A7, ikke? Og alt muligt andet. Sådan. Den ene af dem skærer vi en halv centimeter fra. Det er sådan cirka en kvart tomme, hvis man er i kvart i tommer og en slat. Så tager jeg en halv centimeter. Både på den længden og på højden. Sådan her. Og husk altid at skære opad. Aldrig skære nedad. Skær altid til anlæg, altså der hvor dit papir sidder. Så skærer den lige. Hvis man skærer den anden vej ned her, så får man ikke skåret lige. Man skal lægge sit papir til anlæg, og så skærer man op imod anlægget. Hvis man gerne vil have sin skæremaskine til at skære lige. Okay. Det er sådan et gratis trick, I lige får mig her. Sådan. Den her, den skal jeg jo også, den lille af den, I kan se, den her, skal jeg også bukke på midten. Og hvis man ikke har midten, så tager man jo bare og bukker den ind. Men nu ved vi, at den er 5 cm eller 2 tommer, ikke? Alt efter, hvordan man har lavet det. I tommer eller i centimeter. Ja, der er altid så mange, der skriver, at der skærer maskinen ikke skærer lige. Og det er ikke altid maskinens skyld, vil jeg sige. Det er en fejl 40 ofte. Så bukker jeg den her ind af, eller ud af, hvad jeg nu vil. Sådan. Og så skal vi have lavet et M, så vi skal have den anden bukket den anden vej. Så har vi vores M her, ikke? Sådan der. Ja. Sådan. Og så tror jeg, vi laver en rektangulær en på den her. Ja. Hvis vi skal have plads til vores dekoration og lille stempel her, så laver vi sådan en, der er rektangulær hul på den her. Der bruger jeg den her, jeg plejer at bruge. Sådan. Okay. Den laver vi sådan der. Fordi så kan vi have... Det her, det bliver jo så der, hvor vi kan stemple ind. Så kan julemanden være der. Og så kan der stå, Merry Christmas henover ham, ikke? Det er sådan, der er meningen, det skal gøres med dem her. De hedder festive overlays, altså festlige overlæg, kan man sige. Så tager jeg lige et stykke hvidt karton også, ikke?
Jeg tager bare det her. Det er lige meget, fordi jeg sværter det lige, når vi er færdige. Har I ikke vidst det? Nå. Man skal altid skære til anlæg. Det er sådan. Nu skal vi lige finde et stykke mønsterkarton til det her også, fordi ellers så er helvede jo løs, ikke? I Laksegade. Sådan der. Måske vi skulle tage det her, eller hvad? Det kan godt være, det bliver lidt for festligt til det her, vi har gang i. Den her måske. Nej. Den bliver næsten for kedelig. Hva? Måske den røde her. Den der tror jeg måske. Ja. Eller vi kan tage den terne, hvor vi havde brugt, hvor jeg har brugt det halve. Hvis jeg kan finde den igen, den var her. Jeg tror jeg tager den her terne her. Til det her. Ja. Jeg kan egentlig også godt lide den der, men nu tager vi lige den ternede til det der. Ja, det kan man. Det er nemlig rigtigt, Ditte. Nå, ja. Sådan, ikke? Nu tager vi lige og tager vores mønsterkarton og skærer ud, så det passer hertil. Det, I kan se, den er nærmest, lavet hertil. Sådan. Altså der, hvor man skubber papiret mod, det er der, hvor man skærer til, ikke? Sådan, så kan I simpelthen selv bestemme, om I lægger papiret i bunden eller i toppen. Det kan I selv om. Den her, den giver jeg også lige en tur med skraberen her. Ja. Og så har jeg forberedt en lille special live i morgen aften for medlemmerne af vores kanal her. Vi skal lave et vinterbryllupskort, hvis I har lyst til det. Så bliver det for en live for medlemmerne i morgen. Vi skal lige have testet det der medlemssystem af, vi har lavet, eller YouTube har lavet til mig. Om det virker. Så dem, der er medlemmer af kanalen, de får deres første ekstra film i morgen. Og det bliver en, det bliver sådan et vinterbryllupskort, hvor jeg bruger den nye, den der kirkevindus dej fra Tim Holst. Det bliver i morgen aften kl. 20 her på kanalen til dem, der skulle have lyst. Det er kl. 20, Kirsten, her på kanalen. Den burde komme og sige det til jer. Jeg skal nok lave et oplæg. Hvis I går ind på kanalen, og så vælger den der, der hedder Community, så står der et oplæg og et link til den. Men vi prøver lige i morgen, og så ser vi, hvordan det spænder af. Nu skal jeg passe på ikke at lime det her på, ud over det hele, ikke også? Sådan. Sådan. Er du i gavlhuset? Så må du se det bagefter. Jamen, den kan jo ses bagefter. Det er jo ikke sådan, den forsvinder, vel? Så men det er jo kun medlemmerne, der kan se den, vil jeg så sige. Det bliver ligesom sådan. Jeg skal bare lige have tjekket, hvordan det der medlemshalløj der, de virker. Okay. Se, nu tager vi lige og lægger den her på her.
sådan vist. Så nogenlunde. Det kan også godt være, det kan være, at vi skal tage en kvadratisk i stedet for. Jeg ved ikke, hvor glad jeg er for den der. Jeg tror, vi måske tager en kvadratisk en i stedet for. Kan næsten ikke være der på. Jo. Nå, ja, det ved jeg ikke. Står der, det er under opbygning? Nå. Mærkeligt. Ja, det ved jeg ikke. Hvad det er, Kaja? Nej, Bodil, i morgen der bliver det alle. Vi tester lige alle. Så også dem, der har betalt 9 kroner, de kan også se med i morgen. Vi tester det lige for alle. I morgen. Så bliver det lidt en bonus. Nå? Vi prøver lige. Jeg er lidt spændt på, hvordan det virker, det der. Sådan. Så. Og så skal jeg lige have den her af igen, hvis jeg kan det. Kom, der var den. Så. Ja, der kan se, jeg har fået limen for langt ind her. Så dur det ikke, det her. Så må jeg skære en sort herovre. Sådan. Så skærer vi lige en ekstra sort her. Sådan. Sådan er det, når man bliver for ivrig med limen. Så kan det være, at I skal ind på jeres computer eller et eller andet. Det skal jeg ikke kunne sige alene. Det lyder lidt tåbeligt. Om det er fordi, I er på jeres telefon-app eller sådan noget lignende. Man skal nok ind igennem en browser måske. Det er sådan noget, vi lige skal prøve at teste i morgen, ikke? Så vi lige får styr på, hvad man kan og hvad man ikke kan, ikke også? Er det på din PC? Nå? Lene, hvis du prøver at gå op under den der hedder Community, eller Fællesskab, hvis det er dansk. Kan du så ikke se, deroppe, der er en, der er sådan en besked til dem, der er medlemmer. Kan du se den? Hov, nu skal jeg da lige have lavet en, se, det er jo den der. Jeg skal lige have lavet en hvid herinde i, ikke? Nu bliver jeg helt ukoncentreret her. Sådan. Nu laver jeg lige en hvid en, der kan sidde inde i, ikke? Sådan. Ja, det er jeg spændt på. Så er det spændende at se, hvordan det går i morgen. Og det bliver ren kaos, eller hvordan det bliver det. Sådan. Skal vi have den der, eller skal vi have... Hvad skal vi have? Den her måske. Vi kan også... Julemanden kan lige være der. Ja. Og så kan den her stå ovenpå ham. Julemanden. Vi tager julemanden. Nå, men vi skal i hvert fald ikke have det der hvidt. Så nu tager jeg lige min antik linen her. Der. Og den tager jeg lige og sværter det her stykke her. Fordi det skal godt nok ikke have den farve her. Ja. Nå ja, det kan være.
Vi må prøve lige at se, hvordan vi gør i morgen. I morgen kl. 20, så dem, der er medlemmer, de kan lige prøve at være her. Så kan vi se, om de kan få lov til at se filmen, eller hvad de kan. Sådan. Det var Distress Antik linjen her, ikke? Sådan den lige får lidt... Fællesskab, det er vist, det er deroppe for oven, hvor jeg kan lave beskeder til jer. Der kan stå blive medlem i stedet for at join. Men der er et link her under filmen. Der er der et link, hvor man kan blive medlem, hvis man vil det. Så tager jeg lige julemanden her. Sådan. Og så sætter vi ham her. Jeg har fået lavet alt for store stykker tape på de her. Sådan. Se om jeg kan have ham her. Og ham stempler jeg så i sort. Sådan. Jeg vender lige den her om, så der står rubber, ellers så bliver det lidt for svært. Sådan. Og så finder jeg en sorte farve her. Sådan. Ja, du er medlem, Susanne. Det kan jeg godt se. Du er grøn. Alle dem, der er grønne, det er dem, der er medlemmer. Der er rigtig mange, det er jeg rigtig glad for. Så nu prøver vi i morgen at lave noget, hvor det kun er for medlemmer. Så bliver den super fin, den her. Sådan. Nu tørrer jeg det lige, fordi jeg vil godt embosse noget ovenpå. Har jeg bestemt. Jeg vil godt emboss den røde der, tror jeg. Så. Det skal jeg nok ikke lige gøre på den her. Jeg har lavet sådan en plastikdims her. Den kan nok, jeg ved ikke helt, hvor godt den har det med varme. Men jeg vil godt lide, at det her tørt, så embossingpulver, det ikke hænger fast her i. Sådan, ikke? Og jeg er vist så heldig, så jeg har noget rød embossing på. Yes! Og jeg har også en rød sværte, der passer til. Red geranium, hvad siger I så? Det er mere held end det forstand. Frøns. Ja. Det var godt. Det var godt, Kirsten. Der kommer tre brotherfilm frem, ikke? Jamen, Birgitte dog. De kan da ikke bare sådan komme til spisning, sådan midt i det hele, hva'? Nu skal vi lige have den her ovenpå her. Man kunne også vælge at tage en af de her embossing glazes her, som vi jo alle sammen har. Det kunne være, at vi skulle tage en af dem i stedet for. Jo. Dem her. Ja. Der er der også en rød en af dem. Der er en her, der hedder Fire Brick. Det kan være, at vi skal prøve at tage den. Når vi nu lige har den. Ikke? Ja. Her. Embossing glaze. Og så sætter vi den her oven på ham. Vi sætter den måske lige en lille smule nede, ikke? Sådan der. Agtig. Ikke? Sådan.
så tager jeg lige min, jeg skal lige huske mit mormorpulver her, ellers så går der ged i det. En onsdag, ja, de kan ikke være det bekendt, vel? Jeg har også været barnepige i dag. Det gik nu meget nemt, hun sov hele tiden. Så det var der ikke meget i. Jeg tror også, jeg får chancen i morgen, hvis vi skal være heldige. Tror jeg. Så. Og så gør jeg det lige en gang til. Sådan. Og så ser vi lige om det her. Jeg tror nu altså, jeg tager den røde her alligevel, fordi den skal godt nok lige have lidt farve her. Ellers så kan man ikke læse det halve, det der står der. Så jeg bliver vist lige nødt til at tage den her. Sådan. Og så er det ikke rigtig tørt, det derinde. Nu er det lige før, at julemanden også bliver rød. Så. Selvom jeg tørrede det, så hænger pulver stadigvæk fast her lidt inde i hans, bukser herinde. Så der bliver man sådan lige nødt til lige at have lidt af det væk her. Ikke? Og hans støvler hernede, de skal ikke være røde. Vel? Så. Det skal være, det kan godt være lidt et pillearbejde, ikke? Men ellers så må man lige vente til den er tør, inden man går i gang med det andet her, ikke også? Sådan. Så tror jeg, det er nogenlunde. Så. Ja, det er nemt at passe ind, når det er sådan, hun sover til middag. Men sådan er det jo nogle gange. Og varmer jeg lige, så det lige kan blive. Sådan. Så er det næsten godt. Vi skulle nok have haft lavet ham julemanden der i en, en grå måske. Ikke også? Men ja, det går som sådan. Kan vi godt leve med det her. Sådan. Ja, den kommer til at sidde her på jo. Sådan, ikke? Og herinde, ikke? Sådan. Herpå kunne vi jo også godt lave et eller andet, ikke? Når vi nu var i gang. Det skal man altså gøre, inden man sætter den her i jo, fordi ellers kan man ikke komme til, vel? Så der kan vi jo tage en af de andre. Wishing you peace and joy in the new year. Den tager vi du. Sådan der. Og den kan vi jo så lave i guld, måske. Ja? Bare sådan for ordens skyld. Så har vi også prøvet det.
mange guld. Ja, fryns, det er, når I får nogle ekstra ting. Det kunne også godt være, at vi skal lave et eller andet med noget. Jeg prøver at finde på nogle sjove ting. Tror jeg. Så ser vi, hvordan det kan lade sig gøre. Men de kalder det fryns. De der ekstra ting, man får. Okay. Ja, det skulle ikke undre mig, at de laver det sådan, det kun er på PC indtil videre. Jeg tager lige min embossingsværd her. Sådan der. Og så stempler jeg ned herover, ikke? Sådan. Så. Ah. Gul embossingpulver. Men som sagt, så skal man altså gøre det her, inden at man giver sig til at lime kortet sammen. Fordi man kan ikke ligesom gøre noget på det her stykke her. Der var også noget her, jeg kan se. Det kan jeg ikke lide. Og her. Sådan. Så. Ja, fryns. Ja. Jeg tror, det har noget at gøre med, at man går ind igennem Chrome, eller Safari, eller bruger en applikation, Bodil. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke helt styr på det der. Vi kan prøve at finde ud af det i morgen, så ser vi, hvor meget kaos det bliver i morgen ud af det. Det skal nok blive sjovt. Sådan. Wishing you peace and joy in the new year. Eh? Så prøver vi at se i morgen, hvor... Nej, man skal ikke betale for det fryns. Det får man. Det er jo fantastisk, ikke? Ja. Sådan, ikke? Så tager jeg lige det her pulver der væk. Og så skal vi have sat det sammen igen, ikke? Sådan her, ikke? Jeg tager den her side herom og kommer lim på. Ikke også? Altså det ben her i emmet. På den side her. Jo, jeg kommer til at betale skat, men det er fint nok. Det gør jeg jo alligevel. Jeg er så heldig at have et CVR-nummer, så det kommer af sig selv, Dagny. Der er sgu ikke noget, der desværre. Så. Heldigvis så er det jo begrænset, hvor stort et overskud jeg laver, fordi jeg kommer til at købe en hel masse varer. Ikke? Så er det jo bare. Heldigvis for det. Så lukker jeg den sammen, sådan jeg har. I kan se, den står sådan der, ikke? Så lukker jeg den ned sådan der. Og så er det på den her side, jeg skal lime. Det vil sige, at jeg limer herover, fordi der kan jeg bedre styre, hvor meget lim jeg får på. Fordi jeg skal kun have til halvdelen. Ikke? Sådan. Ikke? Og så lukker jeg mit kort. Sådan.
Og så holder jeg. Men jeg tænker ikke, I skal betale skat af en ekstra film. Det tror jeg ikke. Det er vist desværre kun mig, der... Sådan. Så kan I se, så ser det sådan her ud. Sådan, ikke? Kan I se det? Så lukker den. Og den åbner. Ikke? Ja, jeg kan slå reklamerne fra på de der medlemsnogen. Sådan at de film, der kommer til at ligge inde på medlems, de bliver uden reklamer. Også når I ser dem igen. På dem her, der sker der jo det, at YouTube nærmest lægger reklame ind for hver 8. minut eller sådan noget. Det er til at blive fuldstændig vanvittig af, ikke? Og så, men det kan jeg slå fra inden for medlemmerne. Der kan jeg slå reklamerne fra. Så når I ser filmen igen, så kommer der ikke reklamer. Og de film, der ligger for medlemmer, altså, dem kan jeg lave reklamefri. Nu tager jeg så den her igen og limer på højre side herovre, ikke? Her, ikke? I hullet her, ikke? Sådan. Man kan jo lave en flot julerose her med en masse grønt og sådan nogle ting, altså. Sådan, ikke? Se, så flapper den op sådan der. Og så står kortet sådan her. Så skal vi have en tekst hernede. Der har jeg har de her quote trips her, som vi også skal have brugt. Jeg har simpelthen så mange juleting fra sidste år. Ikke? Der er en special delivery her. Ja? Den kan man tage. Vi tager den der special delivery. 19 kroner, det bliver der, hvor man kan se film, Bodil. Og hvor der bliver også noget med Brother Maskinen og sådan noget. Den til 9 kroner, det er bare fordi, jeg skal lave mere end et medlemskab. Og den til 9 kroner, der får man ikke noget som helst andet, at man bliver grøn. Og man støtter kanalen med 9 kroner. Det er, hvis man ikke gider se ekstra film, men man gerne vil støtte kanalen. Så kan man nøjes med 9 kroner. Sådan bliver det. Sådan er det. Og der vil jeg købe mig en kop kaffe for. Men det er fordi, man skal lave mere end en type medlemskab. Der skal være noget at vælge imellem. Det er sådan noget. Det er åbenbart. Det er et krav fra deres side. Men der kommer både film med alt, altså det bliver altså ikke kun de der maskinefilm, der kommer den første film, vi laver i morgen, det bliver et kortfilm, hvor vi laver et vinterbryllupskort. Ja. Og jeg kan godt prøve at vise jer lidt af det, vi skal bruge i morgen til kortet. Det er gjort klar. Sådan, så sætter jeg den her på her. Man kan altid opgradere, Hanne, hvis det er sådan, man gerne vil flytte op i den næste kategori. Det bestemmer man selv. Man kan flytte frem og tilbage, og man kan opsige det, hvis man ikke gider være medlem mere. Hvis man ikke kan lide det der frøns der, så kan man melde sig ud igen. Du kan selv bare gå, du ændrer den. I morgen laver jeg sådan, den test vi laver i morgen, der kan alle se med.
hvor vi prøver det af i morgen, der laver jeg også sådan, at dem til 9 kroner, de kan også være med. Jeg laver for alle på kanalen. Ja. Bare lige sådan for at prøve det af. Ja. Jamen jeg ved det godt, Line. Sker der ikke en dyt? Det er altså mærkeligt. Men det kan være, det er fordi, er du logget ind på YouTube, altså. Birte, hun spurgte også, at, eller snakkede også om, at den delte jeres informationer med den. Det gør den altså ikke. Den deler ikke jeres data med nogen som helst. Med mindre, at jeg installerer et eller andet specielt, eller bruger en eller anden speciel app, hvor jeg giver den lov til at gøre et eller andet, og det gør jeg ikke. Så den kommer ikke til at bruge jeres brugerdata til noget som helst andet end YouTube. Bare lige sådan for god ordens skyld. Så. Den trækker pengene hver måned, ja. Indtil man siger op. Så. Det kan man gøre, som man vil. Jeg kan det her. Så. Nu skal jeg prøve at finde det frem, vi skal lege med i morgen. På vores medlemsfilm. Vi skal ikke lave noget med maskinen i morgen. I morgen skal vi lave noget med den her dej. Og vi skal lave noget med noget glimmer og noget, vi skal bryllupskort, og så har jeg fået den her, eller købt den her fine bryllups brudepar dej fra, jeg kan ikke huske hvad det hedder, men det var godt nok billigt. Så. Og så kommer der det der hjerte, det, ja, det er en Dixie-dej. Og så er der den her, som jeg jo er fuldstændig pjattet med. Det er jo sådan en tyk dej. Og den kan jo skære sådan nogle tykke nogen her. Og det her kirkevindue, det skal vi bruge til vores bryllupskort her. Og så tror jeg, så skal der lidt juleroser på og lidt julegrønt. Og der er også en embossing folder med nogle istapper. Og der er alt det her flotte glimmerpapir. Og der var også et par af dem her til overs fra sidste gang. Ja. Det bliver lidt af det, vi skal lave i morgen. Ja. Ja, ja. Det bliver sådan, som det altid er, man kan. Sådan, at man altid kan gå ind og se på det. Men det er kun dem, der er medlemmer, der kan gå ind og se dem. Så. Og så er de uden reklamer, når man ser dem igen. Det er næsten det, der er bedst. Det er, at jeg kan slå reklamerne fra. Der kan jeg selv bestemme. Jeg ved ikke, om jeg kan slå dem fra før filmen, men det tror jeg godt, jeg kan. Jeg tror, jeg kan slå alle reklamerne fra derinde. Så. Men det er det, vi skal kigge på i morgen. I morgen kan alle, der er grønne, se med. Nu kan vi lige se alle de her kort, der er lavet. Så se lige en stak. Ja, det bliver dejligt. Det bliver reklamefri. Det synes jeg også, det gør. Men jeg kan ikke styre det på den almindelige. Det kan jeg simpelthen ikke styre. Det er kun derovre. Og det er næsten lige meget med de reklamer. Altså. Ja, min reklameindtægt per film er i gennemsnit
7 eller 8 kroner. Så det kan være fuldstændig lige meget, om jeg får dem eller ej. Så det er sådan lidt irriterende. Ja, jeg bruger rigtig mange timer, Susanne, men det synes jeg, det er fordi, jeg synes, det er sjovt. Nej, jeg vil helst ikke bruge nogen foran computeren. Jeg vil egentlig bare helst sidde her og lave noget med mine fingre. Nu skal I se her nu, alle de her, vi har fået lavet. Det er jo de to her, vi lavede jeg her til aften. Altså, jeg synes jo også, at den her kunne være godt til et børnekort, ikke? Altså, et børnefødselsdagskort, eller hvad man nu vil med den model her. Jeg glæder mig til at se, hvad I får lavet med det. Det kunne være rigtig hyggeligt, I lige husker, og I kan jo tagge den, hvis I vil. I kan lave et tag, der hedder julesving, eller sådan noget lignende. Eller I kan skrive Rosenfeldt, eller hvad I vil. Det kan I prøve. Det er godt, I kan hjælpe. Du har styr på det, Birgitte. Det er dejligt. Tak skal du have. Jeg kan ikke se det der, fordi jeg er jo administrator. Så jeg får ikke helt det samme billede, som I gør. Så det kan være lidt svært at se det. Så nu skal vi lige gemme de her rester her. Ikke? Sådan. Men lad os prøve at kigge på det i morgen. Klokken 20. Så ser vi, hvordan det går. Om det går fuldstændig rent kaos, eller hvordan det gør. Og det var godt, Birgitte. Tak skal du have. Det var sødt af dig. BRJ-medlem. Kan man være BRJ-medlem? Så kom i gang med at lave nogle af de her svingkort her. Eller hvad de nu hedder. Jeg synes jo, det er fantastisk, at man kan, så kan de stå op. Ja. Sådan. Og pynt. Men tak for i aften. Og til jer, der er grønne. Ja, det er godt, Kirsten. Det er dejligt. Så ses vi i morgen kl. 20. Så prøver vi at se, om det virker. Tak for i aften. Hej hej. Nu rydder jeg op, så kan I sige pænt farvel, ikke? Så. Så er der 5 julekort igen. Der er rigtig mange, der skal have julekort i år, hva'? Ja, vi er først i november. Vi kan nå at lave rigtig mange. Eller jeg kan da. Det bliver dejligt. Nå. Jeg rydder op, og så siger I pænt farvel til hinanden. Hej hej. Når det er op på oven, du ser det der B-medlem. Jeg tror, det er fordi, det er Birgitte, der har et eller andet.
Det jeg tror, det er de nye medlemmer, der kommer til at stå deroppe. Kan det ikke passe? Man får også forskellige farve badge, alt efter hvor længe man har været medlem og sådan noget. Der er et eller andet sindrigt system i det der. Se, nu kommer der en S deroppe, ikke? Ja, ja, se. Fordi Susanne, hun har gjort noget. Så... Ja. Ja, B1 og B2. Ja, det tror jeg også, det er. Det tror du har ret i, Birgitte. Vi skal nok finde ud af det her på et eller andet tidspunkt. Det skal nok blive sjovt. Mine valpe, de vokser rigtig fint, og fra næste uge af, så flytter de her ind til os. Så kan I få lov til at få det første kig på den. Og Hanne? Så. Nå, men tak for den her gang. Det var rigtig hyggeligt at have jer med. Vi ses i morgen.